Rainbow Friends er endeligt udkommet med chapter 2, og rent faktisk er det Rainbow Friends nu, og ikke bare en af de 50.000 spil, der bare hedder Rainbow Friends chapter 2. Det er faktisk kommet, prøv at se, vi startede direkte ude her, hvor det var, vi sluttede, hvor vi slap væk fra den farlige blå. Tror du egentlig, blå er farligt, eller tror du egentlig bare, blå er totalt misforstået og bare gerne vil kramme os? Kan du overveje, at blå har dræbt os, og du tror ikke, den er farlig? Men den vil bare gerne give os et lille kram, altså, helt ærligt, vil du ikke også kunne give... Hvad sidder du på? Du giver da også mig kram og prøver at dræbe mig. Ja. Yeah. Du kan købe en grøn hat. Er det ikke basically tæt det på wobbly en... Alien. Er det ikke tæt på en wobbly alien hat, der? No. Den koster 50 Robux. Er du fristet? Jeg har købt det. Skal vi ikke bare hoppe ud i det? Jeg glæder mig til at se, hvad der sker. Jeg håber, vi stadigvæk kan finde ud af Rainbow Friends. Selvfølgelig kan vi det. Det er chapter 2. Se, jeg skal bare trykke på B. Jeg kan godt finde ud af Rainbow Friends. Åh, kravler over hegnet. Sagde jeg det spooky nok? Vi kravler over hegnet. Venter på andre spil. Der er en, der er skrevet! Hvad der sket? Hvordan? Okay, faldt du og slog dig over hegnet eller sådan noget? Vi skal kravle over hegnet. Der er en person, der desværre ikke klarede det. Faldt og slog hovedet og brækkede nakken. Åh, hvad nu? Åh, nej. Der er skov. Du S-lyste, men hvad? Oh my god. De skippede. De voted for skip den. Jeg vil have lore. Hvorfor skippede de den? Så nu skal vi åbenbart finde lightbulbs. Okay. Vi skal finde lightbulbs. Det virker ikke. Skal vi have fikset? Nå, men det var fint. Jamen, det gode er jo, at nu er vi jo skrevet for blå, så det bliver vel det nemmeste nogensinde. Fordi det regner der med. Vi skal bare finde lys. Vi skal finde lightbulbs. Lightbulbs? Det kan da ikke være nemmere. Vi finder nogle lightbulbs. Hvad er det for et mærkeligt sted, vi kom hen til? Jeg kan godt lide... Er det laser tag der? Det er laser tag! Åh, hvor er det? Nej! Nej! Ind i kassen! Oh my god, det her, det var... Jeg har ikke lige hørt, det vil ske med det samme. Det var eventfuldt. Jeg havde ikke lige regnet med en zipline. LOL! Sejt! Holy moly, man kommer langt væk fra med den. Jeg tror, vi er væk fra hinanden. Der er en, der allerede er blevet nakket. Jeg troede... Blev du nakket? Nej. Hvorfor gør mig nervøs? Jeg har gemt mig. Oh my god, jeg møder den hele tiden. Seriøst? Ja. Purple Slayer. Åh nej, hvem er Purple? Er der ny? Vent det! Nej, hvad har du fundet? Sidste gemmelejr, du skal gemme dig, ikke? Hvad var det? Har du oplevet noget traumatisk? Jeg er et pariserhjul, hvor lille pussy, hvor cool den er! Den går rundt i det område. Oh my god, det så jeg ikke. Der var et pariserhjul, det var så cool. Der mødte vi så det første nye monster. Fedt. Som der fik lov til at slagte mig med det samme. Jamen, så har du tænkt dig at spille videre uden mig? Jeg vil helst gerne have dig med. Død. Det er jo ikke så godt, det her, så... Ellers så bliver du jo nødt til at også dø, så det er sådan lidt, du ved. Sådan. Ja, så kan du gå over og kramme blå, du ved. Sød, jeg kan godt forstå din hentydning. Ja. Ja. Så du mener, jeg skal ofre mig? Ja. Det kan være lige... Ja! Okay, dræb mig! Det er fint! Return to lobby. Jeg håber, at vi kan finde nogen, der ikke... Sidst, der er en banan! Oh my god, der er en, der er... Det er en banan! Nej, jeg kan ikke lide ham. Lad os gå ind i spillet samtidig med banan. Ja, og hvis I heller ikke kan lide banan, ligesom jeg ikke kan, så har vi faktisk Kan du godt lide banan t-shirts inde på robinsamse.dk. Vi har også... Jeg kan i hvert fald godt lide den her banan. Ja, vi har faktisk også plakater med det og det hele. Ja, så cool. Ja, så vil jeg sige mig, at de alle sammen bare faldet eller slået sig. Og nu, de skipper ikke denne gang. Jeg vil høre historien. Jeg vil høre den totale urelevante historie om, hvordan ham manden der, han åbenlyst er en bad guy. Jeg ved ikke, hvad der er mest uhyggeligt. Rainbow Friends, eller det, at du ikke kan finde ud af at sige irrelevant, men stadig siger urelevant. Det er urelevant. Så du har levet i snart 30 år, og du siger det stadig forkert. Kan ikke tage det seriøst, at vi har en banan, der løber med os? Wow, hold op! Jeg kan ikke tage det seriøst! Det ved, hvorfor det er, at vi bliver nakket. Nej, I skal ikke skip! I skal ikke vågen skip! Forfærdelige sikkerhedsforstandlinger. Hvad laver Einstein her? Ja, det ved jeg egentlig heller ikke. Du skal ikke dreje med den slags overhovedet. Hvad i verden laver I herude? Monster, siger du? Jeg er sikker på, at det er bare jeres... Jeres fantasi! Jeres fantasi, det er rigtigt. Hvorfor vi hjælper dem med at finde alle SOS-lysene? Alle temaparker har sådan nogle. SOS-lys?
Sisk, jeg kan ikke forstå, at vores leder er en banan. Ja. Jeg kan ikke det her. Oh. Gå ikke ind. Ej, den er store med øjnene. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Det er en wobbly alien og blå. Og bluey. Nu er det rigtigt, den siger Ja, jeg kan lige lyde til gengæld. Det her bliver sjovt. Åh, oh, nej. Det her bliver spooky. Jeg så går og finder de andre. Okay, så den der lilla der, den forstår jeg så godt, hvordan den fungerer nu. Der er decideret jord, du ikke må gå på. Og hvis du går på jorden... Eller, du må gå på det, men du kan se den gå rundt i det. Okay, kom hjem og søde. Lad os finde det her lys her. Vi går sammen den her gang, okay? Ja, okay. Hvilken vej går vi? Lad os gå... Skal vi ikke til Paris og jule? Det er så sejt! Hvor er det hen? Derovre! Okay. Den er stor en Wow! Okay, den er sej! Er det cool? Jeg kan rigtig godt lide det der... Du kan også se der zipline, så kommer man over på den anden side. Lol! Kan man gå ind i den? Jeg siger... Nej, jeg vil lige sådan med dig! Oh my god, jeg kan ikke få lov til at gå ind i min egen... Hvad skal jeg bruge? Åh, man kan vel bruge den til at slippe væk? Det kan man vel, medmindre selvfølgelig, der kan komme nogen op i den. Ej, den er sej. Jeg vil også have sådan en baghave. Jeg elsker de her tegninger, de laver af dem. Hvor det er sådan den orange tegning, der er lige derovre. Den er sej. Det er sådan noget, jeg vil have tegnet som smål. Ja, du vil. Jeg elsker at tegne monstre. Virker den? Nej, den virker ikke. Åh, er det sådan? Man kan ikke... Det er verdens dårligste hobbyboard her. Men prøv at se, hvordan jeg hopper bare. Okay, jeg har fundet en lightbulb. Nå, er det sådan, lightbulbene ser ud? Ja, det er sådan en lidt stor en. Det er jo det, vi skal finde. Åh, en til! Der er en til! Jeg ser lige om der er en om den stolen. Hey, Sisk, kan du ikke tage et billede af mig, mens jeg sidder på den her tråd? Okay, så tager jeg det der, så sidder den. Ja. Og hvad skal jeg kalde det? Hvad skal jeg kalde billedet? 5 minutter ind min død. 5 minutter? Wow, er det stort nok bottet? Den kan man ikke komme forbi, nå. Den er åbenbart i vejen. Nå, den fylder bare. Hop ind! Hop. Stoler vi på det? Tør vi? Sit! Kan man sit? Kom med! Ja! Yeah! Oh, der er timer på! Yeah! Okay, dagens spørgsmål... Åh, oh, nej! Ah! Hvad? Ham den ene, han lige faktisk er faldet ud. Dagens spørgsmål. De gyldne tårn-genren i forlystelsesparker. Er det godt eller nej? Jeg synes faktisk, det er mega uhyggeligt. Jeg synes... Jeg tror, fordi jeg har lidt højdeskræk. Og alligevel så prøver du de vildeste forlystelser. Ja, men så du ved, man kan da godt... Åh, okay, blå ære! Hey, over til laser taxi! Oh my god, så sidder med tre af dem. Jeg lover at aflevere manden. Hvor skulle jeg hen, du? Hvor? Men nu har vi startet. Ah! I kassen! Nej. Hallo. Okay, puha. Den lyder sulten. Den lyder faktisk, som min mave rumler. Ja, det er også min mave lige nu. Min mave siger bare... Okay, hvad man ikke gør for? Den her! Det er den her! Jeg skal aldrig være nede! Gem dig! Jeg kunne falde ned her! Lol, nice! Den... Der kan du ikke komme ned, blå! Du er for tyk! Du kan ikke komme ned! Vi fandt den! Yes! Det er blå signal! Nå nej, det lyder som en dårlig idé! Blue signal! Hey, har jeg nu mere hørt? Vent. Så der var faktisk et SOS-lys. Wow, jeg mener, I må faktisk være gode til at finde ting. Er han på vores side, eller ej? Han er en tyvknægt. Hvad sker der med hans ansigt? Er det blå? Nej. Kom herhen til, det var en fejl. Vi bliver nødt til at finde en vej ud herfra. Hurtigt. Måske kan den her hjælpe os med at... Kom ud herfra. Ham der, hans øjne ligner ham der Million fra... Nej, hvad er det? Hvad? Er det en fugl? Nej, er der en fugl? Se, hvem der bestemmer sig for at vise sig frem. Jeg er overrasket over, at han kommer over og har en sceneskræk. Nå, vi er veteran! Hvor var mit ansigt? Det ved jeg ikke. Dit ansigt er ikke sød. Hvad er den der fugl? Men den der fugl er ikke... Er det en grib? Nej, er der en grib? Er det en grib? Vi skal finde gas... Gas hvad? Gasflasker. Men hvad var det? Hvad var det for en lyd? Nej, hvad er det?
der var en fugl, og jeg har fået et udråbstegn over mig. Kan du se det? Jeg kan ikke se det. Hvad betyder det? Jeg tror, det betyder, at fuglen var efter mig. Hvad gør man? Nej! Stop! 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 Sis, hvad gør vi? Sis, den der, har du stadig udråbstegn på dig? Mhm. Jeg ved ikke, hvad det skal betyde. Hvordan undgår man fuglen? Jeg ved ikke helt, hvad det betyder, at jeg har et udråbstegn. Jeg har ideen, at man undgår fuglen. Åh, nu er den forsvandt den. Jeg har ideen, at man undgår fuglen ved, du ved, at den ikke kan se. Åh, der er der problemen! Hvad er det nu, man skal gøre? Lad være med at gå. Den er blind jo. Åh, stakkel. Det er virkelig Wobby Alien. Ej, kan du gå? Med... Please, gå nu! Det med, at den kan ikke høre ind, når man lister. Hey, vi har allerede fundet 11! Uden vi har gjort noget! Nice! Nej, gider du lade være, blå skrid med dig! Jeg gider dig ikke! Oh my god, den gik på mig! Jeg får seriøst hjertebanken af det her! Blå, stop nu. Stop nu. Blå. Blå. Stop. Og gå tilbage til din plads. Ja. Og hvor gik... Okay, og Wobbly Alien gik også. Ej, hvor er det her uhyggeligt. Jeg kan ikke lide den der fugl der. Jeg synes faktisk, at den der skræmmer mig mest. Nej, og Blå er her! Oh my god. Nej, nej! Jeg kunne se den gule flyve! Ja, oh my god, alle er tæt på os! Sisk, bare hold dig i live! Der, vi mangler kun én! Jeg ved godt, det er nemt at så sige, bare hold dig i live! Ja, bare gør det! Du ved, bare lad være med at dø! Nemt! Nej, den der fugl er der! Nej, fugl! Wow, så du hvad fuglen gjorde? Den tager en op i himlen! Den tog bananen op! Jeg tror, man bliver nødt til, at du ved, gå ind i en bygning, hvis der er den er der. Oh. Jeg tror, åben himmel er farligt! Okay, ja, fordi den tog en op i himlen. Oh my god, jeg... Han er sådan en engel. Wow, vi fandt ikke den eneste. Godt arbejde, så! Lad os håbe det her, det virker. Wow. Wow. Hvad i? Der døde han så. Det var en hurtig historie. Slut! Det var så slut på ham. Nå, han overlevede. Han klarede det. Wow, hvordan kom jeg herop? Han ændrede hans stemme lige pludselig. Det ved jeg ikke. Wow! Han har slået hovedet. Ja, det er det. Hans stemme ændrede sig. Hold op, det der var uhyggeligt. Okay, allesammen. Lad os prøve det her igen. Samle alle de her lookies, du har lige har... Frigivet. Og jeg vil lade den gamle mand leve. Oh, så nej, kan han så ikke bare skride. Gissel. Og den her gang, så er der en timer. Åh! Så vi skal skynde os! Men er vi ikke ligeglade? Kan vi ikke bare lade ham dø? Kan vi da ikke så? Betyder han noget? Er vi ikke lige... Ham den ene, han var veteran 35, han døde som i de første. Hvad skete der? Den er fugl, der flyver! Nej, jeg skyder mig, der er fugl. Er fuglen her? Og man kan se, den går også bare rundt. Jeg gemmer mig her i. Er fuglen er der? Okay, så fuglen den scouter bare. Ej, hvor lyder den mærkelig. Den lyder lidt som en CD, der ikke gider at starte. Se, det er at tage ting, som nutidens ungdom ikke kan relatere til 50 kroner. Se det her. Ja. Hvor mange af jer der... Okay, jeg har faktisk spørgsmål til... Blå er her ved mig! Jeg har faktisk spørgsmål til jer derude. Hvor mange af jer vil faktisk relatere til det med at have en CD, der skipper? Løb banan! Løb banan! Puha. Nej, der er en anden, der blev fundet. Den der gule der, den er altså lidt... Den skriger bare... Den gule er uhyggelig. Den skriger bare noget, du kunne have tegnet. Hvad er den gode eller skidt ting? Nej, fuglen er der. Fuglen går ind i rum! Fuglen tog en lige ved siden af mig! Hvor er den uhyggelig! Oh my god, der er en, der har doorskin. Jeg ved ikke, om den er sådan mere uhyggelig. Vi mangler kun 3 kugler nu. Jeg har literally... Hey, nej, vi mangler kun 2 kugler nu. Pas på. Oh, den... Der er 2, der er fundet.
Vi mangler kun to bolde mere, søde. Og jeg har fundet en! Har du fundet den? Jeg har fundet en. Du har fundet den sidste? Det tror jeg. Du har fundet den sidste look i. Hvordan tager jeg fat i den? Så bare gå ind i den. Ah! Nej! Jeg har fundet den sidste, men fuglen er ved mig, så pas på. Jeg har fundet den sidste. Nej! Den sidste er ved mig. Nej! Stop, fugl! Kom med dig! Jeg vil ikke! Hvem har taget den? Vores kammerat har taget den. Han skal bare løbe over med den. Jeg vil ikke, fugl. Jeg vil ikke. Nej, blå er også ved mig. Hvor er det svært uhyggeligt, det her. Vi klarer det. Vi gør det. Vi gjorde det. Godt arbejde, alle sammen. Hvorfor stod du, at vi var ham? Ja, sådan stod du, at vi var ham. Klarede vi det faktisk i tide? Jo, pff. Nå. Ah, puha. Okay, hvad sker der så nu? Hvad laver du? Skal ikke bekymre jer. Jeg er okay. Der er ikke nogen tid at spille. Hvem er du? Min første undslippelsesplan fejl, men der er en anden vej at komme ud herfra. Vi er for excited. Vi kan gå igennem Orange Rollercoasteren. Åh, oh, nej. Den er da blå. Vi skal komme igennem og finde en måde for den her Lucky ting til at gå væk. Hvis vi bare kunne finde noget kage. Kage? Kage. Han vil gøre alt for en slice of cake. Men vent, hvor ved du det fra? Lyder som mig. Simpel logik. Jeg vil også gøre alt for at stykke kage. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad laver en frisbee? Er det en frisbee? Cyan. Turkis? Jo, der må være hun er så interesseret i den insekt. Åh, din pige. Oh my god, der er mange, der døde. Eller er ikke døde, de blev fundet. Undskyld. Oh my god, en person hedder Sieg. Oh my god. Hvor er det sejt. Det er faktisk Sieg, der reddede mig. Så vi skal finde kage. Vi skal finde sukkerpakker, Vanessa. Vi laver en kage. Ja, der er en sukkerpakke her. Men så laver vi en kage kun med sukker, eller hvad? Det er da verdens mest... Det kan man faktisk godt. Whack. Kun en sukkerkage. Ja. Der er faktisk en rigtig god ret, hvor man bruger kokosflager, sukker og vand. Men så har du ikke... Nej, kun sukker. Nu skal du ikke sidde der og... Hey, der er biler her! Nye, nye, nye! Åh, hvor cool! Er du sikker på, at det her er en god idé? Åh, man går ovenpå her. Ja. Er der noget heroppe? Det er employees only, så det er kun de ansatte, der må gå herop. Nej, det er det lille område. Okay. Men er det lille område? Ja, du kan se herovre. Jeg har altså ikke set den lille endnu. Kom herover. Du kan se. Hvad gør man? Men der er sådan nogle steder, hvor der er forhøjninger. Der kan man stå i sikkerhed. Nu kan se, den kommer. Vent. Der kommer den turkise er hernede. Nej, er den turkise her? Jeg er ikke klar til at dø nu. Hey, vi har fundet næsten alle sukker. Så den går sådan ned i det. Og den kan ikke gå i de her høje områder. Fokus på. I see. Man er i sikkerhed, hvis man står højt. Okay. Ah, okay. Det er altså ikke så farligt at gå derned. Hvad siger du nu? Hvorfor du... NEJ! Jeg er stadig for uhyggeligt! Jeg går ikke den... Jeg går væk. Jeg går væk fra dig. Oh my god, jeg er død af... Jeg går væk fra dig. Jeg har jo ikke nogen diamanter til respawn. Oh my god, de er dyre. Det er worth it. Kan du ikke bare få nogen? De koster 40! Det kommer til at koste næsten 35 Robux at respawn. Tak for min mom, jeg skal finde sukker. Vælge, hvad gør den der turkis? Hvor er den turkis? Vælge. Den er der. Hvad gør den? Oh my god, den går decideret efter papkasser. Nej! Det er løgn, gør den! Den går efter papkasser. Nej. Ja, den leder efter papkasser. Hvor er sukker? Oh, det er lige der! Hvor? Lige ud. Oh, der! Lige der! Ja! Og hvor skal jeg hen? Du skal til Laser Tag. Hvad er Laser Tag? Er det den her vej? Det er den vej. Og så... Ja! Du gem dig i det der hul der. Hold det! Nej, jeg sidder klar sig! Okay. Smut! Er du sikker? Smut, ja! Den har jeg... Se! Oh my god, smut! Den smutter bare... Kunne den være mere skræmmende? Ja. Du sparer livet, det er livet. Du er lige ved siden af. Du er lige der. Ja! Jeg føler, det er for meget, det her.
Det virkede. Lad os gå. Bare rundt, jeg er allerede i gang med squat. Jeg sidder og squatter. Gem et spil i finale. Er det slutningen? Oh my god, jeg skulle have respawnet. Det er finale. Nej. Det er finalen, og jeg er død. Er vi ved at klare det? Overlever jeg med ham fra Doors? Krystalkabels. Og Einstein. Klarer vi den? Hvad nu? Vi skal med tog! Vent, hvad? Nu kan jeg ikke længere se med. Jeg kom tilbage til et... Okay, alle sammen. Vælg en bil og kom ind. Og prøv at se, hvad jeg kan gøre. Wee, wee. Jeg kan ikke se noget længere. Jeg er gået tilbage til et fangehul. Nå, sød. Du bliver nødt til at se ved det her, søde. Prøv at se, jeg kan gøre det her med toget. Jeg har programmeret bilen op til at lede dig hen til udgangen. Hvorfor har vi to knapper til det her? Okay, vær sikker på, at du ligner for at følge bilen. Åh, nej. Og nu kan jeg se. Så du skal følge bilen. Jeg skal følge bilen. Lean for at ville din vej. Åh, nej. Åh, nej. Du skal lige for at blive ved med at være dry. For at stay dry? Ja. Åh, nej. Der er veje, der er dårlige. Åh, nej. Jeg er for ung til det her. Åh, nej, sød. Lean early og hold den for at vælge din vej. Ligningen er safe. Du kan ikke falde af. Okay, du kan ikke falde. Okay, men kan ikke falde? Nej. Det er mig en forlystelse. Okay. Ej, jeg er så nervøs. Åh, nej. Hvad sker der nu? Ej, jeg vil ikke dø nu. Ej, jeg er blevet efterladt alene nu. Så jeg kan ikke sidde og kigge på, hvad de andre gør længere. Goddammit. Not what? Det er bare en cake. Jeg ser noget helt andet ved jer. Hæ? Med min skærm, der er I bare på vej tilbage til den. Nå, vent ad. Med mig fortsætter jeg. Hvad? Nej. What? Og follow den der. Jeg havde slet ikke set det samme, som I gør. Åh, det er så cool ud! Jo, jeg skal følge efter de der! Og der er totalt rockmusik på! Jo, jeg føler det her! Åh, der er loop også! Oh my god, jeg hader, at jeg ikke ser det her fra min eget view. Jeg sidder bare og kigger over mod dig, hvor det er trist. This is so cool! Danger ahead! Turn back! Nej, seriously, turn back! Nej, jeg skal ikke turn back! Oh my god. Det er så retfærdigt, jeg må også prøve det der! That is so cool! Og jeg ved, hvilken vej jeg skal tage. Jeg vil opprøve det der! Og jeg håber, der kommer sådan en fotobus, så jeg kan tage, så jeg kan smile til kameraet. Så er det den her vej. Thanks for visiting. Det er den der magisk frisbeegan. Var det en rigtig vej? Ja, du kom ned i garbage. Var det en rigtig vej? Men hvad? Jeg skal Men hvad sige. Gjorde du det? Har du gjort det? Men hvad? Der er exit! Er det der, vi skal... Hvad nu? Nej, den løber efter os! Jeg er kun sammen med Zeke nu! Crouch! Det er uhyggeligt, det her! Væk!
håber, den rigtige vej jeg løber. Er det her? Oh my... Den er lidt sassy. Den er sygt sassy! Den er bare... Okay, så ikke. Oh my god, jeg klarer det med sig! Nej! Yay! Jeg klarer det ikke! Oh jeg my god! Rainbow Friend! Jeg død! Damn, det var sygt sådan... film-cinematisk-agtigt her til sidst! Oh, hvad nu? Det er der, jeg sad. Ja. Hvor blå? Vi bliver sen på den. Det er sådan en masse ting. Hvad betyder det? Jeg klarede det! Oh my god, søde, du klarede det faktisk. Yeah! Du. Oh my god, that was so cool. Okay, jeg kan godt se, at jeg har brugt lang tid på den på chapter 2. Det kan man godt se. Det var sygt sådan. Jeg kan godt se, at jeg har brugt lidt mere. Cinematisk, så filmagtigt. De har brugt lidt ekstra tid på filmen, men man har også haft lidt tanker om, hvordan har det taget så lang tid at lave chapter 2? Ja. Nu hvor chapter 1, det var ret gammel efterhånden. Men det var også en banger. Altså, de har godt nok lavet noget en banger til chapter 2, det må jeg sige. Damn, vi gennemførte det. Jeg gennemførte det. Hvis du overlevede det hele. Yeah! Ej, det var faktisk mega fedt. Det er... Jeg synes faktisk, det var ret godt gennemført der. Det var ventetiden værd. Jeg synes også, det var ventetiden værd. Og man håber da også, at der kommer et chapter 3 af Rainbow Friends. Det lige det lagde meget op til en chapter 3, så det glæder jeg mig sygt meget til. Hvis I derude gerne vil have os til at prøve andre Roblox-spil, så må I altid gerne skrive en kommentar med det nede i bunden. Så kan det være, vi prøver dit Roblox-spil en anden god gang. Og ja, hvis det var, I synes, det var en hyggelig video, og I nød den, så husk at lægge et like og subscribe til Robin Samse, så du ikke går glip af vores videoer. Ja, Så det vil vi gøre nu, det er, at vi vil hoppe i vores kasser. Og så vil vi bare sige rigtig mange tak for det var, at I så med derude. Og ja, bye bye!